Jeg går sgu ikke ud fra, at han sagde det lige ud. Ja, typisk taberagtigt. Hvordan laver man det der dumme noget? Jeg synes, det var latterligt, og sådan, han blev sur over det. Så skrev han, det var sgu da dig, der var sur på mig, og det pisse, så kom vi frem til, at det hele var min skyld, og I kom ikke frem til, at det hele var din skyld. Hvad i det var det, der var din skyld? Ja, det er sgu da fint, du forsvarer dine venner. Hvordan får man det der dumme noget igen? Ja, men vil du hellere have, at Jens han skal blive pisse ked af det? Hvem Jens? Hvem Jens? Før jeg faktisk sagde noget om det. Hvem Jens? Fra parallelklassen. Jens Østergaard fra vores parallelklasse. Hvad er der galt med ham? Hvad er der galt med ham? Jeg tror, det er min parallelklasse. Jeg tror, det er min parallelklasse, altså. Hvad sagde du? Mobber han dig? Nå, I tunger hans klamme venner mobber og Jens. Hvad gør det? Happy og Nice og hvad hedder han? Nice. Er det sammen? Jeg gik ned til hans navn, og så skulle hive hils. Gør ham med dig, og jeg vidste ikke, hvem han var. Og så også... Hvorfor har jeg ingen mund? Og ham der Happy Bolla. Hallo, hvorfor har jeg ingen mund? Og Happy Bolla, eller hvad det hedder. Ja, Happy Boller hedder han. Hvordan sagde han så, man det? Hedder han Happy Boller? Ej, filmer. Hedder han Happy Boller? Happy Boller. Happy Boller. Nej, han hedder Boller. Boller. Han hedder Happy Boller. Hedder han det? Happy Ja, Boller! det var Happy Boller. Eller hvad er det, han hedder ham der? Vi ser ham der lige navn Stige, som vi sagde i Sabaun. Ja. Anders. Han er bare klam, han er. Det er jo for Sommerland. Ej, mand. Hvad der? Ej. Så fordi vi skulle ud og sejle de der robåd, nej, de der cykelbåde, ikke også? Så var de der. Kom efter! Det gør vi! Hallo, Michelle, filmer Jeg kan ikke, når hun sidder og gør sådan noget på hovedet. Hallo, hun ser mere dum ud i virkeligheden, end hun gør på det der. Michelle, taber. Eller nå, men ikke også, så fordi at vi cyklede de der cykelbåde, Sofie. Hør efter. Jeg hører efter, at I cyklede i cykelbåde. Ja. Her så hoppede der en hen til mig først. Nå ja, så kom han på bare hele turen. Så hoppede han i min båd. Mit hår, Og der det er er faktisk mange Dortes striber båd. i mit hår. Og Simones båd. Kan I se? Det er sådan min hårfarve. Nå ja. Men ikke også? Ja. Eller, og så fordi så kom de der Sabaun der, og dem der. Var det ikke også nice, han og dem, Michelle? Jo. Ja. Og så fordi, jeg kunne godt dræbe på det op, da jeg først bagefter, fordi jeg cyklede, og stod de der alle sammen og gjorde sådan, fordi jeg havde nederdel på. De prøvede bare at kigge under mine nederdel, de er så klamme, fordi man cykler. Og jeg cyklede bare sådan her, ikke også? Sådan her. Jeg kunne bare overhovedet ikke gøre, jeg var bange, men jeg var sådan, skulle vi stå sådan her? Nej, de er sort. Men så hørte jeg bare, hvad de sagde. Så er jeg fandme travlt. Det var i hvert fald til Baum, der havde sagde han. Oh my god, Michelle! Den skal du sende til mig på computeren. Kan du høre sådan en klam stemme? Jo. Jeg var med at gemme det! De prøver bare at kigge under min nederdel! Hvad er det der? Hallo, I skal altså se Michelle her, hvor I skal. Michelle må ikke. Prøv at se mig der, jeg ligner en bjørn. Nå, lad os se. Skal måske